med deres kinoklapfald. Det startede i det små. Jeg var til en udklædningsfest. Var personligt klædt ud som en gris. Lortefest. Men det var her det hele startede. Der var en fyr. Han var klædt ud som den her pirat. Du har sikkert set ham før. Du ved, det er den der med den sorte perle og en blæksprutte fyr, der er et eller andet. Det er også fuldstændig lige meget. Jeg fandt frem til navnet. Johnny fucking Depp. Altså minus fucking delen, ikke? Nå, jeg gik hjem. Jeg så alt med ham. Og jeg mener alt. Ikke bare hver en film, der kunne opstøves juridisk, og ja, på anden vis, men også interviews, behind the scenes, Hollywood coverage, det hele. Jeg skulle have det fucking hele. Men det var ikke bare nok at vide alt om ham, og det gjorde jeg, når han var født, hvor, Oscars, hele lortet. Jeg måtte også være som ham. Jeg begyndte at købe alt, hvad jeg kom i nærheden af. Sokker, gamle brugte underbukser, kondom. Jeg skulle bare have det hele, ikke? Det var omkring her, det slog mig. Der var ikke en stor forskel på ham og jeg. Faktisk kunne jeg godt være ham. Det var mit liv jo. Han havde taget mit liv. Jeg skulle være ham. Bogstaveligt talt, spotlights, omtalt, damerne, alt hvad han havde skulle blive mit. Han måtte af vejen. Han kom til Danmark. Jeg så mit snit. Long story short. Det gik galt. Men jeg forsøgte, mand. Hold kæft, hvor jeg forsøgte. Jeg har at sige til mit forsvar. Kom med deres kinoklub. Ellers er du en taber. We would have had a boy called Tom and a girl called Susan, born in Japan. I thought it was a love story, but you don't want to get involved. I thought it was a love story, but you're not ready for that.